Nu når I skal til at stemme her til kommunalvalget, så skal I jo selvfølgelig stemme på de mennesker, som I mener kan gøre noget for jer. Det I skal tænke på er selvfølgelig, vil I have nogle ordentlige skoler, vil I have en god kvalitet i skolen, god kvalitet til de ældre, eller vil I have en god kvalitet til jeres børn, det skal i daginstitutionerne. Det ved jeg, det kan vores gode socialdemokrater derude i kommunalbestyrelserne, dem der stiller op nu, kandidaterne, det kan de levere. Men de kan jo kun levere den her gode vare, hvis de også får ressourcer til det. Og det er netop her, hvor jeg står nu på Christiansborg. Vi kan levere den ressource, som de her gode socialdemokrater skal give af jer, nemlig en god velfærd. I morgen skal jeg stille mig op over for ministeren, socialministeren, og spørge omkring den her udligningsreform. Altså en udligning, der betyder, hvor mange penge får kommunerne til at give de her ydelser til, altså god velfærd til skoler og hvad ved jeg. Det ser faktisk sådan ud, at blandt andet Syddjurs Kommune får alt for lidt i forhold til, hvad de har udgifter. Og når kommunen får alt for lidt, jamen så kan ikke engang socialdemokrater give en ordentlig service, som vi ser mange steder. Det er derfor, jeg er her, og det er derfor, I skal stemme på Socialdemokratiet til kommunalvalget. De kan give velfærden, og jeg går herind til ministeren og sørger for, at de kan få den velfærd. Og så skal I selvfølgelig også lige huske at stemme på os næste gang, fordi så bliver der også en anden minister, der giver ordentlig velfærd. Nu går jeg op og angriber ministeren, og så må vi jo se, om det hjælper noget. Hej hej.